Hej folkens. Der er fucking meget sol derovre. Men jeg har noget bag mig, så vi skal se, hvad jeg har fået. Hvad var den? Og det kommer faktisk helt op. Du kan så se kameraet. Der ligger et kamera lige der. Og der er et kamera her, det var meget. Over ved derovre, der har Ginger fået Leiser også. Men det er så ikke sådan en her. Men det er for, jeg bliver ramt i hovedet, den der. Nå, men land. Dygtig. Samtidig med, at jeg har fået dem her. Har jeg fået den her? Kan man se det? Ja. Fedt, fedt. Der står selvfølgelig på Next Day på den. Jeg har fået det med Shark Gaming. Jeg har også fået den cash, jeg gik med lige før. Samtidig... Vi prøvede faktisk at få dronen til at holde den her, men det lykkedes ikke. Det er derfor, den er på en krog. Der kan jeg se, der står Shark Gaming og Iset. Det er fordi, at gutten, jeg har snakket med, arbejdede først for Iset. Nu arbejder han både for Iset og Shark Gaming. Så jeg har fået den af Iset og Shark Gaming. Mega, mega fed t-shirt. Samtidig var der en lille gave, fordi det tog ret lang tid at få den her kasse. Så jeg har fået en Rockhat Powerpack, som er en Rockhat Cone. Og det er en Rockhat Send, som er musemånd, og så er der noget War Thunder Exclusive Bonus. Og så er der Dog Tags. Jeg vil ikke pakke den op, fordi jeg ikke skal ikke bruge den lige nu. Jeg tror, vi laver det lidt, hvor jeg prøver den. Jeg vil ikke prøve den herude, fordi der er ikke nogen computer herude. Sjovt nok. Men det er faktisk det, så nu vil jeg flyve rundt med dronen og optage med dronen, fordi det kamera der, det er meget, meget svært at fokusere med og stole på, når man flyver med den her drone. Jeg vil hellere stole på dronen, så dronen ikke flyver ind i hovedet på nogle piger, som det var lige før. Så tak fordi I gad se med.